Hvad så alle sammen? Jeg forsøger endnu en gang at spille noget Minecraft. Jeg tænkte lidt, jeg har alligevel lidt tid, så lad os skynde os. Min PvZ Zombie video kom op. Jeg har faktisk ikke set den helt igennem, fordi redigeringen, jeg har ikke lige set det helt igennem. Det må I skrive i kommentaren, hvis det er. Jeg brugte bare, den var virkelig god den anden. Den skal ikke være for lang. Lad os se. Jeg har tænkt at gå ind på nogle servers, så lad os gå ind på Lifeboat. Håber jeg kunne komme ind. Sådan der. Tror jeg. Ja. Nej. Nå, jo, det var sådan, jeg sluttede af sidste gang, så. Det er jo så her, man kan gå ned på den der. Så skal vi gå over og prøve nogle baner, og det skal ikke være for lang tid. Ja, det er det der Hov. 4 sekunder, no PvP. Nej, VIP. Jeg er heller ikke VIP, så. Det er fordi, der er nogen anden. Jeg kan lige gå lidt rundt imens, så. Jo, jeg kan lige forklare jer, at i dag laver jeg en video af den her server, og så begynder der at komme nogle flere videoer, og så i dag så viser jeg min egen verden frem. Men det har vi ikke tid til i dag. I dag skal vi prøve nogle baner, som jeg sådan der. Okay, det her er noget slags Hunger Games, og pokkers der 3 minutter til. Nå. Hvis den tager for lang tid, så det er ikke så godt. Lad os se en gang. Lad os tale om noget andet. Der er kommet 3 videoer op i dag. Det er fredag, og hej. Nå, skal vi lige skrive, at vi filmer alle sammen. Jeg regner med, i morgen, der vil jeg ikke lave alle 3 på en dag, fordi det bliver simpelthen for meget. Så i morgen, der tror jeg, måske, jeg lover ikke noget. Kan det være, der kommer noget Fallout Shelter op. Og så i overmorgen, det er sådan lidt, hvis jeg kan nå det, så kan det være, at der kommer Minecraft op, eller så kan det også være, det kan også være, det kommer i morgen, altså. Jeg kan ikke love noget. YouTube. Nej, jeg læste lige kommentaren. Kunne vi ikke snart gå i gang? Jeg vil gerne derhen. Han bokker. Skal vi også bokke? Så kan man gøre sådan der. Så sidder vi fast. Nu sidder vi helt fast. Nej, det gør vi ikke. Lige tjekke, om vi sidder fast. Det var den anden. Nej, det gør vi heldigvis ikke. Ja. Men jeg laver en video. Jeg laver selvfølgelig en video, hvor jeg viser, hvordan jeg laver den. I kan se alle serverne inde på en, faktisk. Så. Det var da irriterende. Nej! Det kan jeg lige gøre, når det er. Nu sidder jeg helt fast. Nu kan jeg ikke kigge rundt. Hjælp mig. Det er lige irriterende bug. Så er vi faktisk fast nu. Nej, vi prøver at se, når det går 30 sekunder. Det gælder jo så om at finde nogle kister og sådan noget. Så tror jeg, vi slutter i det spawn, vi er. Nå. Prøv at se ham derovre. Vi har ligget i hans blok. Han tager fast. Det kan vi alle sammen. Han vil ikke engang komme op igen. Det er lidt dumt. Så kan vi da også snyde sig frem til finalepladsen. Det er faktisk. Så er vi fri. Kan vi. Shit. Det bliver hurtigt. Så er vi fri igen nu. Vi skal væk herfra. Det er så lige taget 3 minutter. Hvis det er alt for kort, så kan vi lige hurtigt lave noget andet. Det er fordi jeg har sådan lidt, jeg har en neglehoved. Så ved man, hvorfor man ikke lige skal bide negle.
Nej, det var fordi, at jeg havde noget i skolen i dag med mad. Sådan noget, hvor man lige skulle snitte af mig lige, eller sådan noget. Er der ikke en eller anden udgang herovre? Skal vi ikke herfra? De er farlige, de her folk der. De kommer sikkert fra Frickerville. Nej, men ham der viste mig det var min klassekammerats bror. Han viste mig hvordan. Au. Han viste mig hvordan, men ja, I ved. Det her. Nice jump. Men det var da så let. Jeg synes også selv, det var ret sejt. Ej, ikke. Hvem ham? Quest. Vil han måske være venner med os? Jeg kunne huske sidste gang, jeg prøvede at optage, så var der en der bare gik ud, da jeg prøvede at blive venner med ham. Så, hvad er ham der? Vil han være venner med os? Det tror jeg sgu ikke. Vi skal ikke slå ham. Han er sikkert lidt med end os. Han slog også. De er så grove, de herinde. Man kan ikke engang gå rundt herinde. Hvad er det for noget? Det er sgu irriterende. Jeg kan i hvert fald ikke finde ud af, hvor man skal komme op her nogle steder. Og jeg er sådan, nej, det er ikke mere mad. Shit. Så jeg ikke engang komme op. Det bliver en kort episode der. Skal vi lige løbe rundt herinde. Vi har bomber. Dø. Vi springer om i luften. Nej, det kan vi ikke. Hvorfor er de så nu? Så har jeg gjort det. Det er faktisk et lille map. Nej, hvad fanden? Det er der, man skal op. Væk. Væk herover. Det her er ikke fair. Men livet er heller ikke fair, så. Nej, shit. Undskyld, jeg bander. Vi kan jo ikke engang. Hvordan kom de op? Det giver ingen mening, det her. Mærkeligt spil. Jeg tror altså ikke, vi når op, før vi har det, vi tør. Så kan I se, hvad jeg mener? Vi går lige ned og slår ham der. Dø. Kom nu, dø. Ja, vi fik hans ting. Okay, det er måske også lige groft nok, egentlig. Nej. Han ville have gjort det samme. Tror jeg nok. What? Der. Lad os møde nogen. Vi camper sådan lidt herovre, tror jeg. Kister. Det var ikke komme med i finalen. Der er dårligt. Vi kan lægge vores ting ind. Der var sådan en bug lige før, da jeg var inde. Ja, så sad jeg sådan lidt. Så var det sådan, at tingene røg tilbage, og så. Vi skal beholde en. Maden skal vi også beholde. Vi kan så godt lægge det herinde. Kan I se? Det er den der bug, jeg mener. Pisse irriterende. Ud. Sådan der. Jeg gider ikke have tingene. Ja. Det her er grænseløst irriterende. Og det bliver så. Jeg gider ikke have tingene igen. Sådan der. Camper vi lidt herovre. Okay, det er sådan noget bug, der jeg taler om. Havde jeg ikke nogen sko lige før. Dem der kan jeg bruge. Og de der kan jeg bruge. Diamond. Nam. Diamond block. Det kan være, vi kan lave et. Der er et diamond til. Vi skal bare lige have en stik, så kan vi lave et sværd. Der er ikke nogen, der skal over. Det er min ting. Der er også bare ravelse. 3 minutter til. Skal det være, når jeg ser det i dag. Stor kamp. Sådan, mand. Vi vinder det hele. Ja, det er, altså sådan. I kan godt se, hvad jeg mener med det her bug, ikke? Altså.
Så nu mistede jeg også lige skoen der. Så hvis det er, jeg kommer i kamp til sidst, så er der en lille chance for, at jeg vinder den. Der fik jeg lidt dobbelt, det er jeg ligeglad med. Sådan der. Det vi kan. Den har vi da lige taget. Ja. Nu ser vi, om der kommer. Jeg tror faktisk, vi når at komme med i finalen, hvis det ikke skal være løgn. Hvis det ikke er løgn, mener jeg. Kunne man egentlig hugge træer? Det kunne være dejligt. Han har nogle pinde. Ja, så løber vi lige lidt rundt her. Se, der er en plads derovre. Kunne det ikke snart blive sidste, for så kan I se, hvordan det så ud. Jeg håber ikke, jeg sad for lang tid om at tage i dag. 1 minut. Kom nu. Hvis der kommer, jeg gør så flækker vi ham. Spis. Hvad pakker det her for noget? No. Ej, det tager lidt lang tid. Jo, det kan være, at jeg laver nogle videoer på et tidspunkt, hvor jeg spiller Roblox med min klasse. Eller med nogen fra min skole. På et tidspunkt. Se, så kommer han der. Jeg tror, han kan ødelægge hele min dag. Men det tror jeg altså ikke, fordi jeg har det hele her. Kutja, vi kan slå med der. Se, så. Hvornår er det? Jeg har faktisk fundet et før. Så der kom fyrværkeri. Vi vandt. Hvis jeg bare går ud, så stopper vi bare der. Så 5 sekunder. Ja, er I klar, folkens? Wee. Ud. Jeg vil vinde. Nej. Nå. Det var alt for den. Hov. Nu skal vi lige have options. Jeg tror, det var alt for denne gang. Tak fordi I så med. Og jeg håber, at den her video kommer op. Ja, vi ses næste gang til endnu et afsnit. Ja, jeg skal lige have igen. Hej hej.